En af de ting, det hernede i Düsseldorf, der trækker mest opmærksomhed, det er faktisk den her lille camper, jeg står foran her. Der er rigtig meget opmærksomhed omkring den her Adria Compact SLS. Og det er jo nok også fordi, og I kan jo næsten se det her, med det her slide-out, der er i bagenden. Det er altså ikke lige set før på en Adria Autocamper. Det giver jo nogle rigtig praktiske fordele, fordi når slide-outen er kørt helt ind, så er den her autocamper faktisk under 6 meter. Så det vil sige, at når man skal med broer eller færger eller vejafgifter, så koster den altså som en almindelig personbil, og det er jo rigtig, rigtig dejligt. Det kan man altså spare mange penge på. Samtidig så er den jo altså ikke bredere end 2,10 meter, så det vil sige, at når man kører rundt ind i byerne eller man skal parkere, så er den altså rigtig nem at have med at gøre. Når man så kommer frem til sit bestemmelsessted, ja, så går man ind i den, trykker på en knap, venter et øjeblik, så har man altså lige 70 cm ekstra, og det giver en stor, komfortabel dobbeltseng eller to enkeltsenge i bagenden af den her camper. Det er altså en praktisk ting. På trods af den kompakte størrelse, så er der altså blevet plads til en rigtig stor rummelig garage i bagenden her, hvor man kan have masser af bagage. Den har selvfølgelig glasfibertag, og den har glasfiber bagenden, så det vil sige, at alt hvad der hedder haglskader og den slags, det er altså stort set elimineret. Den er lavet på et Fiat chassis, så den er også rigtig driftsikker. Når man kommer ind i den og kigger rundt, så er den selvfølgelig kompakt, hvad navnet siger, men samtidig så er der altså rigtig god plads, især når slide-outen er kørt helt ud. Så har man den store seng i bagenden, eller de to enkeltsenge i bagenden, med rigtig gode lysdetaljer, blandt andet en stjernehimmel, man kan ligge og kigge op på, og så er der samtidig også blevet plads til et vindue i bagenden, så man kan få frisk luft ind. Når man kigger videre rundt i camperen, så er der et køkken med 100 liter køleskab, så der er altså god plads til både mad og madlavning. Og samtidig så er der altså både skuffer og skabe, så der er rimelig god plads til ens køkkengrej også. På den anden side der er der et ergobadeværelse, og det gør, at man på meget lidt plads kan få plads til både toilet, brusekabine og håndvask. For når man skal bruge toilettet, så klapper man bare lige håndvasken op, så kan man benytte sig af toilettet. Når man kigger lidt længere fremme, så er der en sidegruppe, hvor der er plads til, at i hvert fald 5 personer kan sidde komfortabelt. Bordet i sig selv er ikke så stort, men så er der lavet en plade, som man lige kan trække ud, og så er der god plads til alle sammen. På grund af dens kompakte størrelse, og de kun 2,10 meter i bredden, så er den også let at køre rundt i byen med og let til bykørsel. Så den her med 4 selepladser vil sagtens kunne bruges som familiens nummer 2 bil, samtidig med feriebolig.